Jeg vil hermed gerne aflevere min opgave, der handler om, hvordan jeg har brugt 2 modeller i bogen Mødet med borgeren i forbindelse med min virksomhedsforlagte undervisning ude på sygehuset, hvor jeg havde fokus på relationer og samarbejde med patienterne. Den første model, jeg gerne vil fortælle om, det er Luhmanns kommunikationsmodel. Jeg har borger A, som var velfungerende, havde været på sygehuset i noget tid. Hun kendte procedurerne og rutinerne derude. Hun havde overskud til smil og øjenkontakt, var til generelt godt til stede i tid og sted. Jeg kommer ind til hende i forbindelse med, at hun har hæven i sin snor, og jeg spørger, hvad hun skal have hjælp til, og hun vil gerne hjælpe på toilettet. Efter aftale med min vejleder, går jeg ind til hende igen og siger til hende, at jeg vil gerne tilbyde hende en byttehandel. Og hun smiler til mig med øjenkontakt og siger, ja, det kunne da være interessant. Hvad går den ud på? På den måde så har jeg givet hende information, at jeg gerne vil lave en byttehandel med hende. Jeg giver hende meddelelsen, og hun reflekterer over, om hun kunne være med på den idé, og hun giver mig informationen om, at det vil hun gerne. Jeg reflekterer over svaret og forstår, at hun har forstået mit spørgsmål, da hun svarer relevant. Og jeg tilbyder hende byttehandlen. Modellen den gør noget forfra. Jeg tilbyder hende byttehandlen ved at sige, jamen hvis nu jeg hjælper dig på toilettet, så må jeg tage dine værdier bagefter. Og det er i forbindelse med, at hun skulle toxes denne formiddag. Og den her byttehandel, den accepterer hun, den synes hun er god. At det vinder vi jo begge to ved. Så på den måde, så reflekterer jeg over hendes svar, at hun har forstået mit spørgsmål. Borger B er lige kommet ind på sygehuset. Hun ligger og venter på, at hun skal opereres. Hun har været faldet i eget hjem og fået fraktur på femur. Jeg kommer ind til hende og spørger hende ad, hvad er der sket? Hvortil hun spørger, er du læge? Og i den, med at give hende den information med spørgsmål, hvad er der sket? Det er ret åbent spørgsmål, lidt høj kompleksitet, og hun har reflekteret den over den, og tydeligvis ikke forstået den, i og med at hun giver mig den information, hun gerne vil vide, om jeg er læge. Og det reflekterer jeg over det spørgsmål, og forstår, at hun har ikke forstået mit spørgsmål. Jeg begynder forfra med et andet spørgsmål med lavere kompleksitet, og spørger hende ad, hvem der ringede efter ambulancen. Hvortil hun reflekterer og svarer mig med meddelelsen, det gjorde hjemmeplejen. Og jeg har nu, efter at have reflekteret over hendes svar, forstået, at det her spørgsmål, det forstod hun. Jeg kunne nu stille flere spørgsmål af samme kompleksitet i at få svar og få opklaret, hvad der var sket i hjemmet, når jeg nu mødte borgeren på det niveau, hun var. Den anden model, jeg gerne vil vise, det er Carl Toms 4 spørgsmålstyper. Borger A vil jeg gerne have noget opklaret i fremtiden omkring at hjælpe hende på toilettet og have lov til at toxe hende. Det vil sige, at jeg stillede refleksive spørgsmål. Da hun var i en tilstand, hun godt kunne reflektere over, om det her det var noget, hun ville være med til. Borger B, der stillede jeg lineære spørgsmål. Det var noget, jeg ville have opklaret i fortiden, og det skulle være med lav kompleksitet, i form af, at hun var ikke helt så godt fungerende på det her tidspunkt, at hun ville kunne svare på cirkulære spørgsmål. Et nærliggende cirkulære spørgsmål til hende kunne have været, hvordan kan du fremadrette, hvordan ville du kunne have undgået at falde? Men det var hun slet ikke klar nok til at kunne svare på den slags spørgsmål endnu. Hvis borger A ikke havde været så relevant, så kunne jeg have spurgt hende ad, hvordan kommer du nemmest på toilettet? Så havde det ikke været et refleksivt spørgsmål. Det var besvarelsen på min opgave.